Jeg vil sige, jeg var presset. Jeg var stresset. Altså, jeg lå i bunden. Hvis ikke, altså, ja, med minus på, ikke? Der var bare brug for, at der skulle ske en ændring. Fordi jeg sad helt alene, som den eneste, der ligesom ikke kunne finde ud af matematik. I 2. G, der kunne jeg se, at det var svært. Og jeg siger så, at hvis du har brug for hjælp, kan du få hjælp. Du kan altid sige til. Da vi så når til 3. G, så kommer han til mig 3 uger ind i 3. G og siger, mor, jeg har brug for hjælp. Jamen, jeg gik ind i opgaven ved, at vi ligesom tog fat i et af emnerne her, der var et problem. Hvor jeg så sagde til ham, jamen til at starte med, så kunne vi lige så godt finde nogle lidt lettere opgaver. Og så fandt jeg i realiteten nogle opgaver, der var forskellige sværhedsgrad. Og da vi så havde taget nogle af dem, der ligesom var lette, hvor han fandt ud af, at det kunne han sagtens, og så rose ham rigtig meget, uden at han egentlig vidste, fandt jeg nogle opgaver, der ligesom var lidt mere besværlige på andre punkter. Og ved at ikke vidste det, så gik han jo til. Det var meget positivt. Jeg vil sige, det var en booster. Altså, det satte virkelig gang i mig. Jeg har sådan, at efter forløbet, der tror jeg mere på mig selv. Altså, sådan, når der kommer en stor mur, at så kan jeg kravle over den. Altså, jeg har virkelig, virkelig lært at motivere mig selv og gøre mit allerbedste. Jamen, han fik sig selv tilbage. Han blev sit eget jeg igen. Han går på med krum hals, ligesom han gjorde, inden han mistede troen på, at det skulle gå.